Det gør jeg af to årsager. For det første falder det i god tråd med min økonomiske bevidsthed. Jeg kan gøre en god forretning, samtidig med, at jeg kan hjælpe nogle organisationer, som gør en positiv forskel i vores samfund. Velgørenhed betyder meget for mig. Altså, jeg er meget socialt bevidst, og jeg mener rent faktisk, at de organisationer, som skal ud og samle ind, skal kunne gøre det på en måde, hvor det måske virkelig også er sjovt for os selv. Yumi-shoppen giver jo to muligheder. For det første er det, at man kan få nogle gode tilbud serveret. Og for det andet, fordi at det jo altså er med til at hjælpe nogle organisationer. Så derfor synes jeg egentlig, at alle bør støtte Yumi-shopping.